de har ret. Er der andre, der vil dele deres historie med os i dag? Jo, jeg kan godt. Ja, okay. Jeg hedder Fatima, og jeg kommer fra Tyrkiet. Men jeg har boet her i 25 år, så jeg føler mig dansk. Jeg har oplevet meget grimme ting i Danmark, men jeg har også et almindeligt arbejde på en kontor. Og jeg har hørt mange grimme ting. Her forleden der stod jeg inde i København og spiste min frokost. Men jeg kunne ikke engang gøre det i fred og ro. Der kom 2 drenge hen til mig og sagde, at jeg var en grim svin, og jeg skulle smutte hjem, og jeg var en terrorist, og jeg ikke var velkommen her. Og det synes jeg ikke var i orden, at den her danske land. Jeg fortalte det til min kollega, og hun sagde, at hun var ikke stolt af at være dansker, fordi at der var ikke plads til andre kulturer. Kun danskere kunne bo i Danmark. Og jeg har intet med terrorisme at gøre. Jeg er bare muslim. Det er bare en tro for mig. Og det kan jeg ikke engang. Det er der ikke engang nogen, der kan acceptere. Så du møder rigtig mange fordomme i livet, Rigtig og især mange. ude i offentligheden.